skal elske dig og tage din hånd. Sige det sidste farvel. Kan mærke englene kommer nær for at tage dig med. Et liv der forsvinder imellem mine hænder. Tid aldrig kommer igen, vil altid samle dig min ven. Minderne står stærkt i mit sind, de må aldrig svinde bort. Jeg vil helst huske det ene, også det der var hårdt. Et liv der blev levet, et liv der blev brugt. Ingen smutte veje, poetisk og smut. Ind, og tankerne falder til ro, så er der en fortælling om håb og optro. Minderne vendes, minderne gemmes, minderne huskes, minder der glemmes. Men er det de gode om dig?